Det er sgu en meget god start på dagen. Kakao også. Jeg er blevet inviteret ind i det der studie, som det er der. Ikke der, men der, hvor de filmer det der. Nøgs. Der kommer lige med forhåbentlig. Ja, det der studie. Det er jeg blevet inviteret ind i. Så klokken lidt i 10 eller sådan noget, der sker der. For en øresnegler hele lortet. Og I kommer med. Så jeg håber, I glæder jer til velkommen til den her video, og lad os bare komme videre med. Tak skal du have, fordi du var med os, og lad os lige vinde hinanden om, at det er, altså, når klokken er 10.45, det er 10.11, at statsministeren og undervisningsministeren præsenterer sine nye forslag til evaluering af folkeskolen. Så vil jeg have på. Vi taler den løbfast sommer, når vi kommer over 20 grader. Det ser rigtigt ud. Fedt. Nå, ja, klokken er mange nu. Nu er jeg faktisk på vej i seng, fordi i morgen der skal jeg op klokken 4:45, og jeg er ked af, hvis jeg ser bare ud som om, det gider jeg fandme ikke, og det her, det har været det værste nogensinde. Det her har været en rigtig, rigtig fed dag. Jeg har bare været forkølet de sidste 5 dage eller sådan noget, hvilket virkelig har været fucking nede, fordi at det her har virkelig, virkelig været fedt. Og det er noget af det eneste, der kunne have gjort det her bedre, end det har været. Det har været rigtig, rigtig fedt. Og det mener jeg. Især i dag har været rigtig, rigtig fedt. Men i morgen, der skal vi ud og lave noget live. Så det skal da blive fedt. Rigtig, rigtig sjovt, håber jeg. Og jeg får filmet så meget, som jeg kan. Jeg vil gerne takke Thomas Wilbjørn og alle hans venner. Og alle dem, der har været med i dag. Og været med til at hjælpe mig med alle de ting. Og især Jan Knudsen, der har hjulpet mig med alt praktik i det her. Han har stået for det hele.
med at få mig til at komme herind. Han kører mig hver morgen og har aftalt med alle om, hvordan det er med mig og sådan noget. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for. Men det var det, jeg ville sige her i slutningen. Så tak til alle jer. Og resten af jer, og selvfølgelig også jer. I må have en god dag, når I nu ser det der. Ah, ja.